Har man først fundet stamfunktionen, kan man efterfølgende finde det bestemte integrale, altså det, der udtrykker arealet under en kurve. Dette kræver dog, at vi har nogle afgrænsninger, altså det, som A og B udtrykker. I dette tilfælde vil afgrænsninger være mellem x-koordinater 1 og 3. Vi skal nu finde arealet af vores funktion x plus 1 i intervallet 0 til 1. Dette gør vi ved at finde stamfunktionen. Vi ved fra vores regneregler, at x differentieret er x i anden divideret med 2. Ud fra disse regneregler ved vi også, at 1 differentieret er 1x, som altså også bare kan skrives som x. For at få alle de mulige løsninger, skal vi også plusse dette med k, som er vores konstant. Da det skal integreres i vores interval 0 til 1, skriver vi altså 1 og 0, som vi gjorde her. Det næste trin i vores integration er at indsætte x-værdierne for vores interval i vores stamfunktion. Det gør vi således. Herefter skal vi indsætte den anden x-værdi for vores interval og trække det fra den første, da vi, hvis vi vil udregne arealet inden for et andet interval, altså fra 1 til 2, skulle trække den første del fra. Da vi kan se, at 0 i anden divideret med 2 altså giver 0 plus 0 plus vores konstant, må det her altså give 0 plus konstanten. I det sidste trin af vores integration finder vi arealet under kurven i det bestemte interval. Dette gør vi ved at ophæve parentesen således. Vi har 1 i anden divideret med 2, som altså giver en halv, plus 1 plus k. Da der står minus foran vores parentes, ændrer værdierne inde i parentesen altså fortegn. Derfor kommer vi til at få minus 0 i anden divideret med 2, som altså giver 0, minus 0, minus k. Derfor bliver k altså udlignet. Altså får vi et areal på 1,5. Og det er altså arealet under kurven fra intervallet 0 til 1. I dette eksempel vil vi integrere funktionen x i minus 3 plus x fra intervallet 1 til 2. Første skridt er at finde stamfunktionen for x i 3 plus x. Det gør således. Og vi kender ud fra vores regneregler, at man skal lægge 1 til eksponenten, således at vi får x i minus anden, hvor vi så skal dividere med det efterfølgende. X i minus anden divideret med minus 2. X er der en underforstået eksponent på 1, således at vi får x i anden divideret med 2. Og igen skal vi lægge et konstant til. Næste skridt er at indsætte de x-værdier for vores interval i vores stamfunktion. Man skal huske altid at starte med den første, så vi starter med 2. Det sætter vi ind på x's plads, således vi får 2 i minus anden divideret med minus 2, plus 2 i anden divideret med 2, plus k. Herefter trækker man så det andet fra, og så får vi således 1 i minus anden divideret med minus 2, plus 1 i anden divideret med 2 plus k. Næste skridt er at udregne vores parenteser ved at ophæve dem. 2 i minus anden divideret med minus 2 bliver minus 1 ottendedel. 2 i anden giver altså 4 divideret med 2, det vil sige, det giver 2 plus k. Da der står minus foran denne parentes, ophæver vi den ved at skifte fortegn. Altså kommer der til at stå 1 i minus anden divideret med minus 2, det giver minus en halv. Men vi skal huske, at der står minus der også, og der står faktisk underforstået plus her, så der kommer til at stå minus en halv. Her der står der bare 1 i anden, som er 1 divideret med 2, det vil sige, det er en halv, men fortegnet plus ændrer sig, så der står minus en halv og minus k. K'erne går altså ud med hinanden, og her står der rent faktisk plus en halv, minus en halv, så de går også ud med hinanden. Endelig har vi altså minus 1 ottendedel plus 2, som giver 15 ottendedel. Og det der er altså arealet under vores kurve i intervallet 1